godt sige jer en ting. De her to rødklædende rytter i nummer 6, de har en fest under det her 6-dagesløb. Hver dag, hver dag, og Daniel Hartvig, se en masse fans, du har vundet her, og du har ærligt fortjent dem. Håber du så det og hød det, at Ballerup stod op for dig efter den her præsentation. Og nu er der altså kun 2 timer ned til banerekorden, så ja, hvad ved jeg, der er en dag tilbage i 6-dagesløbet. Nå, ikke mere, jeg skal ikke lægge pres på, Dan, lad os høre et par ord. Nå, men så kan jeg da lige spørge banerekorden. Hvad er det så i morgen? Det kunne godt være. Nu må vi se. Men det har jo i hvert fald været rigtig, rigtig flot, det du har præsteret indtil nu. Du er debutant her i 6-dagesløbet. Jeg synes ikke, vi mærker nogen nerver fra din side. Jeg tager lidt, som det kommer, og har en fest med, hvad der sker. Og nyder hver dag, der går, og nyder at få lov at være med. Så det er fantastisk. Og jeg synes også, jeres makkerskab, det er jo fantastisk. Nyder du også det? Ja, det er super sjovt. Han er en sjov fyr, og vi har det sjovt sammen og kan finde ud af at snakke sammen, så det er helt perfekt. And Daniel, I'll just ask you, being a partner with the other Daniel, how is that? Oh, it's Daniel power, isn't it? Exactly. Daniel, danske Daniel, skal jeg sige. Hvad med publikum? Hjælper det, når de støtter dig? Det er super fedt at have så mange fans, jeg vil godt sige. Stort tak til alle, der gider at hæppe på mig. Det er super fedt. Stort tillykke til Daniel. Det er faktisk en kærlighedsaffære, det vi er i gang med her mellem Daniel. Proklameret, at han vil forsøge i morgen, og så er det med ævehjælp, det er med bedre hjul og så videre, så får han hele armen for at forsøge at sætte banerekord i morgen. Det bliver en af mange, mange spændende ting på dagsordenen på programmet her i morgen. Nu skal vi gå her.